Vi er nu klar til næste øvelse. Den hedder farvereaktion, og der deler man op i makkerpar, så man er en forælder eller en voksen og et barn sammen. Og den voksnes rolle, det er at tage præcis et minut og kunne tælle. Ikke alle voksne er så gode til det, men vi prøver. Det skal nok gå med ham, Morten. Barnet, det starter her på vores minion. Det kan være en hver anden. Man kunne også have taget det bare på krydset. Og så kan I se, der er fire kegler i forskellige farver. Og når jeg så siger orange, så skal du ud og røre orange kegle med battet. Og tilbage på midten der. Og hvis jeg så siger rød, så skal du herud. Og hvis jeg så siger rød igen, så skal du lige tilbage og ud og røre den rød. Er du med på det? Og vi har en voksen, der tager tid. Ja. 14. Og gul. 5. Og gul. 16. Og rød. Og tilbage. Så godt.